Jamen, vi er til bukkepral, som vi kalder det på dansk, bukkepral. Så folk skal ligesom vise sig lidt med de bukke, de har skudt. Så det er nogle meget pæne bukke i år, sådan set, når man snakker om danske forhold. Du kan se, der er en der med en ekstra spros på. Det er en meget fin buk, når vi snakker danske forhold. Og den derovre, det er også en flot buk. Det er min kammerat Jesper, der har skudt den. Det er altså riffelskuddet. Vi har ikke skudt noget med buen. Men det er fine dyr, mange af dem.